Allan Hansen, så står vi her efter første turneringskamp i foråret og et 4-1 nederlag. Hvordan har du det lige nu? Jamen altså, jeg ved ikke, hvordan jeg har det, fordi jeg er... Altså nogle gange, så kan man jo stå og klappe i sine små hænder ude på sidelinjen, når det fungerer, og det kører, som det skal. Og andre gange, som i dag, der er man jo dybt frustreret over, hvad der sker. Men den optakt, som vi har haft her igennem vinteren, der er lige nogle ting, jeg skal hjem og finde ud af, hvad er gået galt. Nogle af svarene kender jeg, men der må være flere svar, end det, som jeg lige umiddelbart ved. Var det den start, som du havde drømt om? Nej, det ved Gud det ikke var. Og jeg mener også, at vi havde noget at have vores optimisme og tro i. Men det blev så skudt totalt i seng mod en modstander, som respekt for det. Altså, de udnyttede vores store og mange svagheder. Sådan var det. Men at man giver en modstander lov til at være så meget med i en kamp, uden at give dem nævneværdig modstand, det er dybt frustrerende. Det er det. Hvad var det, der gik galt? Jamen alt. Altså, når man møder sådan en modstander der, som jo, nu skal jeg jo være ærlig, altså, de har slet ikke den klasse, som de sidste træningsmodstandere har haft, som vi har spillet lige op med. Jamen, så er det jo alt, der går galt. Det er jo vores taktiske disciplin, den ryger, og det gælder både defensivt og offensivt. Samtidig med det, så bliver der jo lavet uendelig mange personlige fejl. Og man er totalt lost, når man står derude og ser på, hvad der sker. Jeg kan virkelig ikke gå ind og forhindre den måde, som vi spiller på. Det er umuligt. Fordi vi ved, hvordan vi skal spille. Det er planlagt på forhånd, men alt går galt. Hvordan kommer man videre herfra? Ja, altså nu en kamp gør det jo ikke. Gudskelov for det. Men der er der ingen tvivl om, at vi alle sammen skal lige vende blikket indad og så sige, hvad kan jeg gøre bedre? Hvad kan jeg bidrage med i forhold til det, som der er sket her? Og der er rigtig meget, at vi alle sammen kan bidrage med, må jeg så sige. Og det er jo det, der skal ske. Det er, hvad kan vi bidrage med fremover? Og igen allerede på tirsdag forhåbentlig. Vi må krydse fingre for det. Så skal vi til at træne på græs. Nu ved jeg ikke, om vi får lov til det, men ellers så går vi fra kamp til kamp, og det er jo nok ikke lige det, vi skal. Så igennem træning skal vi forsøge stadigvæk at komme videre, for vi har haft nogle gode træningspas, og det er der, vi skal videre. Gør det her nederlag i sæsonpremieren noget ved de tanker, du har om det, der venter her i foråret? Nej, det gør det ikke. Altså, jeg er skuffet. Jeg er eddermame skuffet over den præstation, der er leveret i dag. Men jeg ved også godt, nogle årsager til, det går galt. Altså, vi har jo folk stående ude for af forskellige årsager lige i dag, og de er med forhåbentlig næste gang. Og der ved jeg så, at det bliver så umiddelbart en forstærkning. Og så må jeg være ærlig og sige, jamen sådan hænger tingene også sammen. Vi stiller ikke med det absolut bedste hold i dag. Så sådan er det. Og næste kamp er FC Nyhavn, også på hjemmebane om lidt over en uge. Hvad er dine forventninger til det? Jamen, forventningerne, ud fra det, som jeg lige sagde før, med hvem der tager rådighed næste gang, så de store, det kan vi ikke pille ved. Fordi vi er stadigvæk optimistiske i forbindelse med, hvad vi vil, det præg, vi vil sætte på rækken i foråret her. Det rører vi ikke ved. Men jeg ved også, hvor svær en modstander Nyhavn var i efteråret. Og der var vi heldige med at vinde. Og vi skal bruge lidt held, og så skal vi igen i gang, og så tager vi den derfra. Så jeg er sikker på, at så skal vi nok vise, hvad vi også kan.